Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Mantis crew. Ja, jeg skal til Rasmus Seebach koncert i Tivoli Friheden i Aarhus. Jeg tog fejl, hvis sidst jeg sagde København. Men det er Aarhus. Og jeg har været til personalefest. Rigtig, rigtig hyggeligt. Der er blevet spist rigtig lækker mad og drukket alkohol, blev danset, og jeg lavede et Michael Jackson-nummer. Og det var rigtig hyggeligt, så, og kameramanden var jo Riyad, så rigtig, rigtig hyggeligt. Og var det også at spille beer bong op til flere gange. Jeg kan godt mærke, jeg har ondt i et lind og lidt ondt i maven. Jeg har lavet nogle samlet en bold op flere gange. Hold da op. Men det var skide hyggeligt. Så I kan godt se, jeg...
skide hyggeligt. Så I kan godt se, at jeg skal til Rasmus Seebach. Ikke den der musical, fordi det er jo faktisk fra musicalen, jeg har set i Fredericia. Og jeg er ikke hjemme med mig selv, jeg er hjemme med min far, fordi det er tættest fra mit arbejde. Og så... Ja, hvad skal jeg sige mere? Udover at jeg skal have morgenmad nu. Jeg har været i bad lige, og så ja, skal jeg have kop kaffe. Så ses. Så er vi klar til at komme i Tivoli Friheden sammen med Isbjergeren. Ja, nemlig. Ja. Så klar. Ja, så klar. Vi skal have ham op i det vilde. Ikke igen. Jo da. Nej. Jo da. Okay. Det bliver så godt. Ja, det ved jeg, for du synes, det er sjovt. Og så er det så dejligt værd, ikke? Ja, det er det. Det er det. Og så kan det være, at vi skal fange på Pokémon'er deroppe. Ja, det kunne også være sjovt at lige fange nogle par stykker deroppe. Ja, ja. Der er et eller andet specielt event i dag med Pikachu med kasketter. Ja, ja, jeg har fanget en. Jeg har jo. Så. Nå, det var ikke det, vi skulle ikke snakke nej, om Pokémon eller det. Nej. Det var ikke det, der sådan lige var planen. Nej, det var det ikke. Vi skulle i Tivoli Friheden. Ja. Og vi skal møde faktisk nede ved Agtrupvej, Fitness World. Og så kører vi klokken 1. Ja. Vi får nogle sandwich og noget vand eller sodavand, som vi plejer. Ja. Ja, yeah. Så skal jeg bare køre. Jeg håber ikke, bussen går i stykker, ligesom de sidste par gange. Det var virkelig underligt. Ja, det var så. Det var jeg kaldet. Ja. Og så skal vi spise inden i Tivoli Friheden aftensmad, eller nej, frokost også. Nej, frokost vi får på vej. Nå, det er rigtigt, ja. Og aftensmad, det får vi dog. Ja, det er rigtigt. Vi tog to retters menu, ikke? Det ved jeg ikke, det har jeg ikke hørt. Nå, det er sikkert Christen. Der er fedt. Så det bliver lækker. Så ja. Lad os gå derned. Vi ses senere. Yeah. Så sidder vi i bussen og på vej til København, og det bliver rigtig... København, du mener Aarhus! Aarhus! Ej, for mig. Aarhus, Aarhus. Det går da rigtig godt, bror. Den blev... Ja, det var Aarhus. Tivoli Frihed. Ja. Ja. Ja, og sammen med Christen og de andre rødder. Så, ja. Nej, nu kan vi gå til det. Ja, det ved jeg. Hej igen! Hej, hej, hej. Hej igen. Der er lidt plads her. Hvad? Det gør vi ikke. Ja, velkommen til turen. Yes. Håber, jeg glæder jer lige så meget, som jeg er. Ja! Til højre her, der har vi Kolding Havn. Til venstre, der har vi Godset. Ja, woo! Og sådan kan jeg blive ved hele vejen. Jeg har en masse informationer, og det har I glemt lige om lidt, det ved jeg. Så det skal nok få dem at vide flere gange. Men det første, vi skal, det er, at vi holder frokost ved Skanderborg ved Ejer Bavnehøj, hvor vi kan komme ind og få en flyts og sodavand og vand, hvad jeg har lyst til. Hvis man har lyst til at tage noget i bussen, gør man det. Jeg tror, der er lidt ovenpå, og der er også lidt nedenunder. Så på et tidspunkt kommer jeg lige rundt og samler flere ledsagerkort ind, hvis der er nogen, der har nogle af dem. Og så skal jeg høre, når vi nu kommer til Tivoli Friheden, så har vi jo nogle timer, hvor vi kan tonse lidt rundt og køre i karuseller og hvad ved jeg. Hvis man vil det, så får man et armbånd, så skal bare vide, hvor mange armbånd vi skal have købt. Og det er både mor og far og chauffører og kærester og alt og børn og jeg ved ikke hvad, som kan være. Så er vi kommet på en resteplads, eller i hvert fald en sted, hvor vi kan holde ind og få os en club sandwich, tror jeg det er, eller jeg har fået en spicy chicken grov. Og ja, jeg går lidt på den sunde side. Nu har jeg også fået god mad i går på arbejdspladsen, så nu må jeg skære lidt ned på det usunde. Ja, skål!
Ja, rigtig godt. Får du laksecreme? Mhm. Er den god? Det var godt. Det var rigtig godt. Så er vi kommet i Tivoli Friheden i Aarhus. Ja. Den her gang sætter du ikke meget. Og vi glæder os rigtig meget til at opleve nogle ting og se Rasmus Seebach. Og vi har fået armbånd på, ja, ja. Eller de orange hjemme. Ja, vi har så. Så det bliver rigtig hyggeligt. Ja, ja, det er det. Så er det ikke dårligt. Ja. Nå, kan vi se at komme videre? Ja, ja. Videre. Boom. Klokken er 3:30 nu, klokken 5:30, der mødes vi her. Okay. Skal vi ind og spise, så kan I tørnes rundt. Alt det, I vil, spiser vi herinde. Alle med? Ja! Her, 5:30. Ja! Det er frypad herude. Vi ses! Du kommer over og kigger mig, og vi kan hente, når du er frypad. Ja, så kommer vi og kigger. Så skal mig og isen op og prøve karusellen. Pariserhjul, ja. Og det er så anden gang, jeg kom op i den. For jeg var også sammen med Emma og Jonas. Det er da længe siden. Ja, det er 2-3 år siden nu. Så. Så må vi stå klar og stå i kø. Så nu er vi her. Eller på hvor vi står selv. Ja. Wow. Og de andre skal også ind. Jeg ved ikke helt, om jeg er tryg ved det her. Nej. Jeg er ikke så vild med at bevæge sig. Nej. Skal vi gønne? Martin, sidde stille. Nå. Men Martin, prøv at se. Vi har nummer 1. Vi har nummer 1. Ja, vi har nummer 1. Det er de sejeste. Ja. Prøv lige at se, hvor flot der er. Ja. Flot udsigt. Prøv at arbejde deroppe på top. Ja, det bliver vildt. Prøv at hoppe ud deroppe fra. Ej, det er det så. Det gør de jo. Ja, det gør. Prøv at hoppe ud deroppe fra. Ja, det gør så. Ja, han har sagt, vi er på toppen, Martin. Martin, vi holder på toppen. Ja, jeg kan godt se det. Oh my god, vi er langt nede. Nåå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  Prøv at se liften. Ja. Så, vi har været op i en stor karusel. Og nu har vi lige købt noget Pepsi og lige kørt lidt ned. Og det første var, der mange mennesker stod i kø. Ja. Der er mange mennesker herinde i dag. Og så har vi tænkt os bare at gå rundt og kommer der nogen, der se. Sidder her? Nej, det gør der perfekt. Ikke. Perfekt. Så nej, eller lige nogle pladser. Ja. Så det bliver rigtig hyggeligt. Så jeg synes, vi skulle gå videre og se lidt, hvad vi, der ellers er her i Tivoli Friheden. Nå, nu skal vi ind og prøve den, der hedder Spiseriet. Og det ser sådan her ud. Og det bliver rigtig sjovt. Og, og hyggeligt faktisk. Nå, vi må hellere komme ind. Så vi må gå ind nu. Bye.
Jamen, så skal vi op på, hvad hedder det, slavegyngerne. Og det bliver rigtig hyggeligt. Hvor vi kommer op i luften og drejer rundt. Så det bliver så fedt og hyggeligt. Vi har ledsagerkort. Armbånd, så vi kunne snide foran. Det gør vi bare ikke i den her. Det gør vi ikke i den her, for der er alligevel ikke særlig mange mennesker. Men det har vi ikke med dem op. Nej, det vidste vi ikke. Det var fordi, vi ville egentlig gerne have mig med. Ja. Skidesmart. Ja. Yeah. Fordeler. Ja. Det er fordeler at være handicappet. Ja, det er fordeler at være handicappet. Nå, nu har vi været ude og prøve lidt forskelligt. Og nu skal jeg op og prøve kobraen. Åh, nej. Det bliver hårdt. Rigtig voldsomt. Ja. Det bliver den sidste tur, vi når, inden vi skal hen og spise. Så må vi prøve den allervildeste til det sidste, og så skal vi spise, og så skal vi høre Rasmus Seber. Yes. Så lad os komme i gang. Så helt vild. Den der kobra der. Jeg forstår ikke, hun får op mig til det. Jeg bliver helt bange hver eneste gang og går i panik. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg tog det pænt, men det var sjovt at prøve kobraen. Nu skal vi ind og finde noget at spise. Og så er det Rasmus Seebach. Woo! Så, nu skal vi ind og spise sammen med de andre folk her. Det er rigtig hyggeligt. Vi får rigtig god mad. Jeg glæder mig helt vildt. Så om lidt får jeg lige se, hvordan det ser ud her. Fordi, og det ved I godt alle sammen, at KID-fonden,
Alt 10 hjælper os i Kolding. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Og Christian Hov, jeg fik et telefonopkald i bilen for løbskomiteen i Kolding ved Royal Run. Vi vil gerne lige have en snak med dig, fordi du stak af 10 sekunder før. Så har vi fået noget god mad, og som jeg viste, så er det første, vi har fået, det var noget kød. Jeg laver selvfølgelig, hvad vi har fået, sådan en liste, som jeg har fået, som man kan se, hvad vi har fået at spise, og billeder, som man ser nu her. Og det har været rigtig, rigtig lækkert. Nu går vi altså lige ud og... hold op. Og se os rundt omkring, inden Rasmus Seberg kan komme på scenen. Hold da. Hvad er det nu? Okay. Oh my god. Er det virkelig den, vi var oppe i? Ej, ikke. Hold op. Han får det også rigtig meget vildt. Det ved jeg ikke, Martin. Den tror jeg ikke, de skubber i nej. Ah, godt. Godt. Og især ikke, fordi vognene også begynder at bevæge sig. Gør de? Vognene bevæger sig, Martin. Dem, du sidder i, bevæger sig. Nå ja. Prøv se. Ej, de gynger. Ej, nej. Men skal vi ikke op i, Martin? Nej, det tror jeg heller ikke. Nej, det er det ikke. Det er mere børnevenlige område. Ja. Så skal man op og prøve, hvad hedder den, hjertekik. Og ja. Hold da. Nu kommer det snart ned. Hold da.
Hold da op. Jeg troede, det var en rolig tur, fordi de andre kom ned stille og roligt ned. Men det vi var oppe i, det kom den bare om. Vum! Ja, isen hun ryster helt vildt. Det kom som et chok. Åh, ja. Uha. Ja. Jeg vil se, hvad vi så skal ud i. Oh my god. Så er det den sidste tur af forlystelsesoplevelsen. Inden vi skal til at se Rasmus Seebach. Og vi skal være med på Paris. Og vi har været ekstremt glade på vores ledsager. Ja. Vi fik lov til at hoppe ind i køen. Ja. Eller springe køen over, kan man der sige. Der skal være fordel ved at være udviklingshemmet. Ja, faktisk det. En af de første fordele, jeg har fundet overhovedet ved det. Ja. Jeg må se at have et ledsager-armbånd. Ja. Jeg må se at få skaffet et. Ja. Så kan jeg tage dig med nogle steder. Så. Ja, ledsager kort generelt kan man kun få, hvis man bliver besigt, hvis man bliver godkendt af kommunen. Nå, for den måde. Og det er kun handicappet, der kan få. Jamen, så er vi heldige. Folk med udvikling, om det er fysisk eller psykisk, der står der inde på hjemmesiden. Fedt. Så. Så det. Men vi har i hvert fald lidt på nu. Ja. Og det har været fantastisk i dag. Det har det. For der har været mange mennesker, og der er mange mennesker. Det er der, har der været, ja. Så det har vi virkelig glæde af. Og nu er folk bare stået ud i ud for at se koncerten, og det gør vi lige om lidt. Ja, det gør vi. Så står vi her og klar til at høre Rasmus Seebach. Og det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Rigtig mange mennesker lige nu. Og vi kan heller ikke få øje på dem, vi kender sådan rigtigt. Det var lige mig. Ja. Jo, der er nogen derovre, men ellers ikke. Så vi skal høre god musik, og så skal vi hjem. Så lad os høre på Rasmus Seebach. Thank you.
mange smukke piger her i Aarhus. Selv siger du ikke, men du forsvinder med det samme. Hvor er du nu? Hvor er du nu? Kærligheden kan jeg nu ikke op, hvad er du? Og for mig langt kan I køre dig. Kærligheden kan jeg nu i nat, hvad er du? Jeg finder mig, jeg ser dig på. Så er vi tilbage med bussen. Ingen lys. Jeg tror, det er først lyset, når han starter bilen og det. Det har været hyggeligt, og jeg har gået med isen hele vejen. Og vi har fået den sidste Paris-julstur, inden det lukkede. Så det har været rigtig hyggeligt. Og så har vi hørt Rasmus Sebak, og ja, nu er vi på vej hjem. Skal hjem og slappe af og sove. Og så, ja. Ja, du blev væk. Du skulle på toilet. Ja. Præcis. Ja. Jeg ved, hvor jeg skal hen. Martin. Hvad så? Ja, så havde jeg snakket med Tino. Har du det? Ja, det har jeg. Og hvad? Ja, det er rent faktisk i oktober. Allerede? Ja. Takker. Nå, så ved vi det. Nå, du har god forbindelse. Så nu er vi hjem. Vi vil slappe lidt af og ja, og sige farvel. Så vi ses, folkens. Så vi ses igen. Hej.